Jeg er Ridder Norton, og jeg er kommet her til denne her by her, fordi jeg vil overtage landet, og jeg har et meget skarpt sværd. Yeah. Så, lad os se. Der er 100 mennesker! Der er 100 her, der skal forsvare byen. Og vi har... Røde mand. Den røde mand. Jeg finder mig ikke i, at der kommer ridder her, som skal komme og dominere. For ja. Vi har nogle to familier. Vi har hestefamilie, ulvenfamilie. Det er rigtigt. Vi har også ulven her. Ja. Det var ulv. Jeg var ulv, og jeg har et budskab til dem, som kommer her. Jeg siger til dem, I kommer ikke forbi. I kommer ikke forbi. Men her er de to lille ulv. Ja, det er rigtigt. Jeg er en lille ulv. Jeg er en lille ulv. Og jeg bider. Nej, det gør du altså ikke. Du bider ikke. Det er mig, der bider. Jeg bider. Jeg bider intruders. Folk, som prøver at komme ind i vores land. Ikke? Jeg bider den her. Men vi har også hestefamilie. Hestefamilien. Ja, vi rider stærkt. Hvis vi skal afsted her, hvis der kommer ildebrand eller andet, så rider vi stærkt. Der er en lille babyhest. Vi skal ikke have ild. Ja. Der er en lille babyhest. Nå, en sød lille babyhest. Nå, hvor kom vi fra? Jeg har et langt svær. Og det kan simpelthen spide dem, som prøver at genere mig her. Så spider jeg dem. Jeg er den hvide ridder. Jeg kan klare alle slag her. Så er Jack the Knight. Jack the Knight er tilbage her. Så er Spider-Man-robotten kommet. Spider-Man-robotten er der også til at forsvare byen. Yeah. Au, siger Jack the Knight. Jeg står op igen. Au. Jeg kommer til at tage jeres afgrøder. Jeg har jo også en familie, jeg skal forsørge. Så de her marker her, der er her, hvor I planter alle mulige ting, det er mine planter. Au, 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 jeg får slag i hovedet. Er det Jack, der angriber midt i det hele? Jeg har jo sagt, at jeg er en ridder, der er ikke nogen, der kan slå mig. I tvekamp. Au. Ja. Jeg er altså ikke så nervøs for den ridder. Han er lidt skør, ikke? Han kan altså ikke klare det alene. Så vi har styr på markerne herude. Folkens, landmænd og så videre. I kan fortsætte med gravkolen derovre. Ja, I kan bare fortsætte. Og bønderne, ja. Det er Baby Jack. Baby Jack, hvad laver du på marken? Ja, jeg vil lege. Nej, men det er for farligt nu, Baby Jack. Der er krig og alle mulige andre, der ridder, og der er krig, og der er svær, og der er trolddom, der er... en masse smerte og alt muligt andet ude på markerne. Jamen, jeg elsker altså at plante kartofler og hive kartoflerne op og spise lidt i dem. Og så er der majs, vi planter majs og kål og alt muligt andet her i den østlige del af Gotham City. Okay, er du en lille landmand, Jack? Mini Jack? Ja, jeg er landmand. Ja. Men det er altså lidt farligt, så smut bare hjem, ikke? Hjem og lege med Playmobil. Okay, jeg går hjem nu, ja. Deadpool er tilbage igen, simpelthen. Ja, altså, den her ridder her, der kom med et svær, han svær er simpelthen til at grine af, ikke? Hvis, for politiet? Ja, politiet er her. Hej, politiet. Hvis man skal have et ordentligt skarpt svær, så kig bag i her. Det her, det er et svær, ikke? Så han skal altså ikke komme her og lege pyntegris her midt på marken her. Fordi Deadpool styrer! Yeah. Hvad? Ja. Jeg er omringet nu. Var det rødmands ven? Ja, det er rødmands ven. Det er rødmands ven, som også er rød. Hvor skal redden gøre? Vi har alt du... dem!
Du skal ikke passere. Du skal gå hjem, ridder. Ellers så skyder jeg en rød ildkugle lige i fjeset på dig. Nej, far, han siger undskyld til røde mand. Ja, undskyld. Far, han der. Ja, og i tilfælde af markerne begynder at brænde osv., så har vi altså også Gustav her, som er brandmand. Hej Gustav. Hvor lang tid har du været brandmand? Jeg har været brandmand i 23 år. Og jeg tænkte, jeg skulle snart på at gå pension. Jeg skulle træt af at rydde op alle de ildbrænde. Se, han bider! Jeg bliver bidt midt i det hele. Gå væk, dumme dyr. Hvad sagde Deadpool? Hvad sagde du om mit svær? Jeg sagde til dig, at dit svær, det er simpelthen ligesom en lille pind. En lille pindepind. Og den kan du godt gå hjem, og så kan du stikke op ind i ovnen. Det er pindebrændende pind. Au, au, au. Der kom en voldelig hest. Ja, det er rigtigt. Ja. Kom op, Ben. Og jeg, det er Ben 10's håndlanger, som skyder ild. Jeg er da lige glad med, at om der kommer ild her og her. Jeg elsker ild. Hvis der kan være 1, 2, 3, 4 marker, der bare står i brand, det er simpelthen dagen for mig simpelthen. Hvis det bluser op simpelthen, at, og dyrene bare render skræmte væk, og musene piver, og dragerne løber, og hvem der nu er på markerne, så er jeg glad. Jeg skal bare sådan her. Jeg er simpelthen født pyroman. Jeg elsker simpelthen, at der kommer en masse ild ud, og ildkugler osv. Hvor? Batman er kommet. Ja. Ja. Nu må I stoppe det her. Her. Ikke noget med at brænde marker af herude. Så skal I huske på, det strider mod Batman-loven, paragraf 48, simpelthen. Jeg har sagt, at I skal læse Batman-bibelen og Batman-bogen. Her får I din kopi af den. Værsgo. Batman-bogen her, værsgo. Værsgo, den kan du også lige læse. Så, det er simpelthen nye tider. De får et lille papirlap, men de kan altså læse det online på batmansregler.dk, simpelthen. Så ved det. Nej! Der er en ridder! Batman-slaget, ikke? Det står også i dekret, hvor hårdt slår Batman. Det står simpelthen på dekret og opslag 108. Han slår meget hårdt. Og man kan på side 108 inde på siden, og 109, der kan du se mit Batman-kostyme bagfra. Det ser sådan ud. Og er det ikke flot? Ja, jeg har sådan en kappe. Jeg kan nærmest flyve nærmest sådan. Jeg kan lave koldbøtter og alt muligt andet, ja. Var det ikke fordi Robin han lavede lektier hele tiden, så ville jeg være i bedre form. Jeg synes, jeg har taget lidt fedt på her. Dernede. Kan du se hernede? Det er under Batman-tegnet. Puh, der er sådan en fedtknude, der hopper ud. Spider-Man-robot. Hvad laver du Spider-Man-robotten her? Bip. Og det betyder følgende. Jeg er kommet herud på marken, fordi jeg gerne vil lave en masse spindelvæv. Og i de spindelvæv, der laver vi en masse små ting. Hvad? Jeg kan ikke lige oversætte. Hvad? Altså, hvem kommer nu? Sort Spider-Man. Ja, og jeg er den sorte Spider-Man, simpelthen. Og jeg hopper rundt. Hip, hop, hop. Nej, du må altså ikke hoppe rundt. Det har jeg sagt ud på markerne. Du ødelægger afgrøderne, simpelthen. Du skal altså passe på de her marker, Spider-Man. Ja, okay, jeg skal nok holde mig til bylivet. Jeg skrider igen her. Ja, der kan man bare se her. Så har vi fået den her ridder væk? Det er godt, det er godt. Vi gider ikke have, at de her ridder render rundt og tror, at de kan indtage noget her i Gotham City's marker her. Så det er jo mig, der styrer her, og der er ikke nogen, der skal lege juleleje her med mig her. Nej, det var det. Jack the Knight er tilbage her. Ja, jeg vil bare sige, at jeg er stolt af at kunne kæmpe sammen med Batman her. Jeg har ikke noget svær, men jeg har et skjold. Så kan jeg lave det, der hedder Shield Slam. Ja. Med Jake også. Og Jake, du skal også et stort tak for at være med til at forsvare markerne her.
Det var smukt arbejde, siger Batman. Ja, det er rigtig godt. Jeg er rigtig glad for at være med her. Og jeg skal også lige lave nogle armbånding. Ja, det har været en fornøjelse at komme herud på de her markerne her. Vi forhindrer det her, ja. Det kan være, at jeg kan blive sidekick engang. Sammen med... Sidekick! Ja, sammen med Batman, ja. Sidekick! Ja, det er rigtigt. Puha, ja. Nu skal jeg gå hjem og drikke lidt te og kaffe og nyde. Ja, det er godt. Sidekick! Ja. Jeg smutter hjem nu. Det skal jeg nok, far. Okay. Vi ses derude. Det er godt. Hygge jer. Ja, og som jeg siger, yden skal komme fra mig. Kan I have en rigtig god dag derude?